jeg hedder Camilla. Jeg er på jagt efter et nyt job, et drømmejob. Hvis du står og mangler en stærk profil inden for salg, indkøb og administration, det kunne være en koordinator, en projektleder, en teamleder, en supportfunktion af en slags, måske noget jeg ikke selv har tænkt på, så er det mig, du skal have fat i. Jeg er stærk i kommunikation, mundtligt, skriftligt, internt, eksternt på alle niveauer i en virksomhed. Jeg er også ret godt kørt på engelsk. Jeg er stærk i Axapta, Office-pakken og forskellige andre programmer. Lærer nem i øvrigt. Struktur er jeg rigtig god til at få skabt og overholdt. Men jeg er også igangsættende, udførende og afsluttende. Jeg er rigtig stærk i overblik. Jeg er en af de få mennesker, der rent faktisk mestrer at holde mange bolde i luften og lande dem sikkert hver gang. Kundeservice har jeg arbejdet med hele mit arbejdsliv, så det er jeg rigtig stærk i. Jeg brænder for et godt sammenhold på en arbejdsplads, hvilket giver en god dynamik. Energi og drive og engagement, motiverende, er helt klart ord, man kan sætte på mig. Jeg håber, at du er blevet bare en lille smule nysgerrig. Jeg har lyst til at kontakte mig. Kontaktoplysninger findes her på LinkedIn. Og ellers så må du meget gerne dele mit opslag. Jeg glæder mig til at høre fra dig. Hej.